Vi er i et grænseland, et sted mellem Irak og Syrien. Vi skal møde en mand, der er på flugt fra en bevægelse, han selv har været med til at skabe. Et religiøst regime, styret af selvudnævnte krigere med Kalashnikov-geværer. بطش داعش يخوف جميع الناس ليس مو بس أنا يعني أهلي أولاد عمومتي خواتي هم هناك أخاف عليهم. Men der er gemt bag et tørklæde og som optræder uden navn, har været en del af terrorbevægelsen Islamisk Stat, tidligere kendt som ISIS. استعملت الطيب مع الشعب لجذب الشعب وقدمت لهم ما يحتاج. Hvor langt er du henne? 8 måneder. الاستقطاب السريع. عندما تمكنت داعش أو الدولة الإسلامية من جذب الناس. Ved du, om det bliver en dreng eller en pige? En dreng. De er også meget nemmere. Ja. I spidsen for den ekstremistiske gruppe står den 43-årige Er det dit første barn? Ja, det er det. og leder af al-Qaida, som bevægelsen også er udsprunget af. Går du til vandgymnastik? Islamisk Stat har været Nej. Okay, de har ellers et godt hold nede på Hillerødgade. Virkelig. mennesker til et mareridt. I det strengt kontrollerede kalifat er det forbudt at ryge og drikke, at høre musik og at gå i det forkerte tøj. Får du nok jern? Ja, det har min jordmor snakket med mig om. Okay, det var godt. Her er de på patrulje med en af dem, der sørger for at opretholde moralsk lov og orden. Du ryger ikke? Nej, det gør jeg ikke. Okay. Kontrollen over hjerner og hjerter begynder allerede fra barns ben. Som her ved floden Eufrat, hvor børn og unge bliver undervist i hellig krig. Men her fra Belgien, han har valgt at slutte sig til. Hej Maria. Jeg har desværre en dårlig nyhed. Din jordmor har kommet ut for en ulykke. Hun har det godt, men hun kommer ikke til at følge dig i dit videre graviditetsforløb. Og jeg kan godt se, at du har mødt din nye jordmor, Masira. Hej, Maria. Masira. Forsøget på at bringe den mørke middelalder tilbage, har ifølge nødhjælpsorganisationer sendt over 1,5 million mennesker på flugt.